Velkommen til min første unboxing video. Jeg har været ude at købe en Doggy Dagger DG 550. Jeg vil gerne vise jer, hvad I kan forvente ud af det her produkt. Here we go. Så her har vi kassen. Den er egentlig meget stilret i forhold til, hvad man skulle tro. Der er tale om en processor på 1,7 GHz, og derudover så har den 1 GB RAM og 16 GB hukommelse. Derudover så har den dual SIM, og på bagsiden her kan vi læse, at den har et 13 megapixels kamera. Og derudover så har den 5 megapixels kamera på fronten. Den har Android 4.2.2, selvom der står, at den har Android 4.2.9 her på bagsiden af kassen. Det er altså noget, man oplever, når man bestiller sådan nogle Kina-produkter her. Men det er stadig meget fint. De har lovet, at de vil sende opdatering ud til 4.4, men for at sende produktet ud efter lang tids forsinkelse, så har de altså valgt at lave nogle ændringer her. Men lad os se, hvad der er inde i kassen. Jeg har en quick start guide. Den er i forskellige sprog. Derudover så er der sådan en fin katalog her. Her har vi en screen protector. Og herover så har vi en oplader. Herover så har vi et headset. Og derover et USB-kabel, som man næsten skulle tro var en inspiration af OnePlus Ones. Det ligner godt nok meget, men det kan ikke tage super godt lige længere. Og ellers så har vi sådan set ikke så meget til. Så jeg skal ikke det engang. Og så er det lidt mere spændende. Så her har vi telefonen. Har vi pænt den. Første indskydelse er, at den er ret stor. I kan se, jeg har en rimelig stor hånd. Hvis jeg nu finder min Moto G frem, så kan I se, at sammenligning af størrelsen, så er der alligevel lige noget at komme efter. Jeg spillede det her Ray-Ban. Den har rent faktisk 2 gange Ray. Sådan ser den ud. Den er umiddelbart virkelig lækker. Hvis vi kigger på siderne af den, så bagpå har vi som sagt kamera, og vi har en ganske almindelig LED-lys. Vi har højtalerne i bunden, som I kan se her. Derudover så er der sådan nogle fake højtalere i bunden. Der er altså ikke nogen højtalere, men derimod er der en mikrofon, som I ser her. Vi drejer det til den ene side her, så har vi powerbutton. Den sidder rimelig højt op. Vi har headphones i toppen, og vi har opladerporten. Og derudover så har vi den lille adgang til, hvis vi skal indfægte bagcover. Og på vores venstre side her, der har vi skru op og ned knappen. Og hele kanten rundt her, den er altså lavet af aluminium, så det giver et rigtig lækker finish. På fronten der har vi vores frontkamera, og vi har vores højtaler. Og derudover så har vi vores skærm, og derudover så er der også hardware buttons i bunden. Så vi kan få gang i telefonen her. Så har der været gang ind her. Der var heldigvis lidt strøm fra fabrikken siden. Umiddelbart indskydelse af skærmen er rigtig pæn i sin klasse. Så det på. Så er vi gang i telefonen her. Så kan vi se. Lad os lige hurtigt gå lidt smule i vores indstillinger her. Det er lagt på denne telefon. Standard settings her. Det virker umiddelbart rigtig flydende på den her smartphone her. Og som I kan se, står der altså Android 4.2.9, selvom at der er til noget andet. Men sådan er det. Hardware buttons, de virker også fint nok. De er indikeret med en smule lys her. Og jamen, du har direkte adgang til Play Store. Det er ikke alle Kina-telefoner, du får det med, men det har du altså her. Derudover så har du kamera, som efter sigende skulle være rigtig godt. Lad os lige prøve at se frontface kamera her, så må jeg jo lige... Så! Det er jo sådan set det for nu. Vi må vente på min anden anmeldelse her, som nok kommer i løbet af et par dage. Og ellers så må jeg have det rigtig godt ud. Og tak fordi I så med. Det var jeg rigtig glad for. Så håber vi ses en anden gang.